ved det varmeste efterår i 145 år, det såkaldte løvfaldssommer. Men Blokhus og Hule har lavet den mest omfattende event nogensinde, efterårsfestival 2018. Sommerens normale hundemarked er for længst overstået, men som en ekstra service i denne efterårsferie er der lavet et ekstra kræmmermarked her i Hune. Den her kåb, den er købt på et vikingemarked i Store Brønde, hvor jeg er født og opvokset. Alle tror, det er en grønlænder, men det er det ikke. Det er vikingerne. Jeg har lavet den med små pindsvin, og så er der jo her i år er der så stor fokus på det med de små pindsvin, fordi vi har haft den her tørre sommer. Så jeg synes, det er sådan lidt sjovt, at jeg så har lavet dem med pindsvin, og så der er så stor fokus på pindsvin. Så jeg må have nogle overnaturlige evner, eller nisseblod i år. Thank you.
spillereglerne. Vi laver sådan lige lidt om på det i forhold til det tv-bingo, jeg har sendt i snart 34 år. Men i hvert fald så har I alle sammen sådan en spilleplade, eller et ark med 6 spilleplader på. Og sidste år gjorde vi det samme. Vi siger, der er 6 spilleplader på jeres ark, og det er altså de 6 spil, vi skal spille i dag. Så første spil, det spiller vi på den øverste plade, venstre hjørne, og så kører vi ellers ned, så er spil 2, det er den lige nedenunder, og det spil 3, det er så, ja, ikke. Og så slutter vi altså af nederste højre hjørne, når vi skal til spil 6. Så vi tager en plade ad gangen. Og som sagt, det er erhvervsforeningen Destination Blokhus, der har givet de flotte gavekurve til hele familien. Og i morgen er der by night hele dagen her i Blokhus. Se programmet på blokhus.dk. 29. 49. Det var godt. Sarà pintanto, hurra! Ja, sarà pintanto, hurra! Stort tillykke! Ja. Og det var jer, Val. Ja. Det er det.